Nye til krypto. Det første skridt er at downloade Binance-appen, den mest populære og sikre kryptobørs i verden. Find den i App Store eller Google Play, og opret din konto på få minutter. Når du har installeret appen, skal du oprette en konto med din e-mail. Det er hurtigt og nemt, og du er straks klar til at handle. Du skal have lidt krypto på din konto for at kunne sælge. Hvis du allerede har krypto, kan du nemt indsætte det direkte til Binance med få klik. Klar til at sælge? Gå til handel og vælg den mønt, du vil sælge. Klik på Sælg, vælg beløb, og du får straks vist, hvor meget du modtager. Når du har solgt, kan du nemt trække pengene ud eller sende dem til din bank. Du styrer selv processen, og alt er klart forklaret i appen. Binance er havelåge 1 i verden. Her får du markedets bedste priser, lynhurtige handler og 24/7 support. Opret dig allerede i dag og oplev, hvor let det er at komme i gang med at sælge krypto.